Denne podcast handler om NP-fuldstændige problemer. Ja, dem har vi da godt hørt om før. Men det vi skal gøre i den her podcast, det er at vise, at der faktisk er et. Vi vil komme med et konkret eksempel, et meget vigtigt eksempel på et NP-fuldstændigt problem. Det er nemlig opfyldelighedsproblemet. Det viser sig også, at det er meget, meget vigtigt i praksis. Og et meget studeret problem i datalogi. Lad os lige prøve at se, hvad var det nu P og NP var for nogle størrelser. Jo, vi kan huske, der var en kompleksitetsklasse, som hed NP. Det var klassen af alle de beslutningsproblemer, der kunne afgøres i polynomiel tid af en non-deterministisk Turing-maskine. Det er klart, at indeholdt i NP, der er klassen P, som er klassen af alle de beslutningsproblemer, som kan afgøres i polynomiel tid af en deterministisk Turing-maskine. Det, som ingen ved, er, at de to klasser ens eller de forskellige, ligger der noget herude. Og vi indførte begrebet NP-fuldstændighed for at fange de sværeste problemer. Ideen er, at begrebet NP-fuldstændighed, det skal svare til sværest i NP. Så det betyder, at for nu at gentage vores definition, at et sprog, L, det er NP fuldstændigt. Hvis der gælder to ting om det. Det ene det er, at for at være det sværeste problem i NP, så skal det selvfølgelig selv ligge i NP. Og skal det gælde, at for alle eller mærke i NP, skal det gælde, at de kan polynomialtidsreduceres til L. Så det er her, vi siger sværeste. L er sværere end et vilkårligt andet problem i NP. Og ja, det er altså definitionen af at være NP-fuldstændig. Men så kommer det, synes jeg, vældig gode spørgsmål, og meget naturligt spørgsmål, er der overhovedet nogen NP-fuldstændige sprog derude? Og ja, der er mange. Og det, jeg vil tale om først her, det er opfyldelighedsproblemet. Opfyldelighedsproblemet, det kommer fra udsagnslogik. Så vi taler om opfyldelighedsproblemet i udsagnslogik. Og hvad var den udsagnslogik, det er? Jo, formler. Fi. Det kan skrives med opbygningsreglerne. Ja, hvad kan en formel være? Det kan være en variabel. Så det her, det kunne være en variabel, og variabler kan enten være sande eller falske. Det kunne være en og-formel. Det kunne være en eller-formel. Eller det kunne være en negation. Og vi har også lov til at sætte formler i parentes. Og altså som sagt, parentes er også tilladt. Dem sætter vi efter behov. Og en formel. Fi. For det her, det er det græske bogstav fi. Mange studerende tror, at alle græske bogstaver hedder rho, men det gør det ikke. Det her, det hedder for eksempel fi. En formel fi, den er opfyldelig, hvis vi kan tildele variablerne i den. Sandhedsværdier, så fi bliver sand. Det vil sige opfyldende, det vil sige, det er det samme som kan gøres sand. Lad os prøve at tage et par eksempler. Og i de eksempler, jeg vil komme med nu, der vil jeg indføre en lille forkortelse, nemlig for, hvordan jeg kan lave en negation af en variabel.
fordi hvis jeg vil lave negationen af variabel, så i stedet for at skrive ikke x, så skriver jeg bare x med streg over. Så her kommer mine første to eksempler. Og det første eksempel, det er en formel, der ser sådan her ud. X og y, eller ikke x og y er den, og følgelig, ja, det er den der, fordi jeg kan jo bare sætte x lige med sand og y lige med sand, så bliver formlen sand. Men hvis jeg vil have kongeeksemplet på en formel, der ikke er opfyldelig, så er det x og ikke x. Den er i hvert fald ikke opfyldelig. Lad os skrive det med blot. Det bliver rigtig slemt. Den er i hvert fald ikke opfyldelig. Så det er ikke et trivielt begreb. Der er nogle formler, der er opfyldelige. Nogle formler er ikke opfyldelige. Husk, at en formel er opfyldelig, hvis den kan gøres sand. Opfyldighedsproblemet i udsagnslogik, det er spørgsmålet givet. En formel fi er fi så opfyldelig. Og i det spørgsmål, i det beslutningsproblem, der er parameteren fi. Så det her, hovsa, det svarer til sproget sat. Engelsk for satisfiability, som betyder opfyldelighed, det er beskrivelsen af alle de former fi, hvor det gælder, at fi er en opfyldelig formel i udsagnslogik. Og det allerførste spørgsmål, man kan stille sig selv, det er, er sat overhovedet afgørbart? Ja, det er klart, at sat er afgørbart. Fordi i en formel, fi, jamen der er der højst. Jo, mange variabler kan der være, der kan være længden af fi. Variabler, det er endelig mange. Simpelthen prøv alle sandhedstilskrivninger af. Og det her, det giver os faktisk en lille algoritme. Hvis vi gør den her idé præcis. Den er på input. En formel fi. Så ser jeg lad x1 op til xn. Være de forskellige variabler, der er i fi. Og det jeg så gør, det er, at jeg siger, for hver sandhedstilskrivning, så spørger jeg, hvis fi er sand med den selv, så accepterer jeg. Og hvis jeg har prøvet alle sandhedstilskrivninger, og ingen af dem gjorde formen sand, så siger jeg afvis. Så det her, det er i hvert fald en afgører for sat. Det jeg har her. Men nu er det her kompleksitetsteori, så det er ikke nok bare at finde ud af, om en sprog er afgørbart. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud med tidskompleksiteten. Lad os prøve at rette den ud her. Og hvis nu jeg lader m være længden af min formel, eller beskrivelsen af den, jamen, hvor mange variabler kan der så være i fi? Jamen, der kan højst være størrelsesorden m. Og hvor mange sandhedstilskrivninger kan der være? Jo, der er m variabler. Hver af dem kan have to sandhedsværdier, enten sand eller falsk. Det vil sige, at der er to i m'te gennemløb af løkken, og i hver af dem, så skal jeg evaluere formen. Det gør jeg ved at læse den igennem fra højre mod venstre, og sætte værdierne ind. Det tager stor OM-skridt. Så alt i alt, så tager det her stor OM fra første plus 2 i m'te gange størrelsesorden af m. Lad os prøve at regne ud, hvad det giver. Jamen, stor O af m plus stor O af m gange 2 i m'te. Jamen, det her led, det er så lille, det forsvinder. Det giver bare stor O af m gange størrelsesorden af stor O. Det der. Men
Det her det er jo bare størrelsesorden 2 i log 2 af m, fordi logaritmer og eksponentielle funktioner er hinandens inverse. Og det her kan jeg jo gange ind her. Sådan der. Og det her det giver 2 i log 2 af m plus m. Og det her det er jo så 2 i størrelsesorden af 1. Så det her, det er i hvert fald eksponentielt. Uha. Så den afgører, jeg havde forsat her, den har et slemt tidsforbrug. Er der en polynomiel afgører forsat? Ja, det er der faktisk. Men den polynomiel afgører forsat, det er en, som bruger nondeterminisme. Den kommer her. Den siger på input en formel. Så siger jeg, lad x1 op til xn være variablerne i phi. Og det jeg så gør, det er get. Vi bruger non-deterministisk. En sandhedstilskrivning af x'erne. Og så skal der ikke være noget mærke der. Og så spørger jeg så, hvis phi er sand, så accepterer jeg. Ellers afviser. Og det er selvfølgelig en non-deterministisk maskine. Jeg bruger non-determinisme her til at gætte en sandhedstilskrivning. Hvad er dens tidskompleksitet? Jo, hvis størrelsen af mit input m, det igen er længden af formlen, jamen hvor lang tid tager det at gætte en sandhedstilskrivning? Jamen det tager det højst stor u af m skridt. Hvor lang tid tager det at evaluere formlen? Ja, det tager stor u af m skridt. Det her, det tager i alt stor OM-skridt. Så det her, det er nemt at se, at den her afgør, den non-deterministiske afgører for sat, kører i polynomiel tid. Hermed har vi faktisk fået vist, at sat ligger i NP.